Alrighty. Good mornings, og velkommen til 2019. I was a terror since the public school era. Bathroom passes, cutting classes, squeezing asses. Smoking blunts was a daily routine since 13. A chubby nigga on the scene. I used to have the tray deuce and the deuce. I dag er det den 9. januar, og jeg skal ud på årets første filmopgave. Og jeg tænkte sådan, hey, hvorfor ikke prøve et eller andet af her i 2019? Find ud af et eller andet, som kunne være grineren. Grunden til, at du klikker på den her video her, som titlen også siger, så er det den første opgave, jeg skal på i år. Og jeg har pakket mit gear, og det undrer mig egentlig, at jeg kan få mit gear til at fylde altså så lidt lys, kamera og sådan nogle batterier. Det undrer mig egentlig, fordi jeg plejer altid at have simpelthen så meget lort med, når vi er ude og filme. Og jeg skal lige undskylde rodet her bagved, men der er ved at ske alle mulige ting og sager her hjemme i lejligheden. Vi er ved at flytte rundt på det. Det er den første rigtige opgave, jeg skal ud og lave med mit red camera. Og på opgaven her i dag, der har jeg faktisk både mit Sony FS5 med. Det her, det skal agere B-kamera i et interview, jeg skal lave. Og så selvfølgelig mit nye A-kamera. Ah! Beast! A-kamera! Ah! Så jeg skal have den her med ud. Jeg har ikke så mange forskellige objektiver med. Jeg skal filme det meste af opgaven på en 18-35 Sigma. Og så herover der har jeg batterier. Når man skifter kamera liga, så bliver batterierne markant større, fordi på sådan en her, det er garanteret røvkedeligt for alle jer, som ikke går op i sådan nogle ting her, men det her, det er størrelsen på et Sony FS5 batteri. Og lyset, jeg skal have med, jeg har sådan et ret stort. Okay, lige kom ind og se her på kontoret, det er også her, jeg er ved at lave lidt om. Og her, jeg har den her Aperture 300D, som er altså en af de fedeste af cinema-lammer, du kan købe. Den er sådan, den er billig, hvis man kigger på, hvad kæmpestore systemer koster. Den koster ca. 10.000, og så koster man have stativ med, og der er alt muligt. Det er ikke billigt, I know, men det er nok en af de bedste ting, man kan gøre for sig selv, hvis man skal have et lyskit, der er awesome. Men det er ikke det, jeg skal have med. Jeg skal have nogle andre ting med, som er sådan her. Det er et lyskit, som jeg har fået anbefalet af en director of photography, der hedder Jesper Bak, som er sindssygt dygtig til det, han laver. Han sagde, Anders, vi har købt dem her. Du skal også have dem her. Og så har jeg så tænkt, nå, jamen altså, hvis Jesper han siger det, hey, så må jeg hellere gøre det. Men det er sådan nogle her batteridrevet, hvad hedder det, lamper, som er sindssygt skarpe og mega fede, fordi man kan bare sætte dem alle mulige steder. For eksempel, hvis der er magneter. Det er ret smart, hvis man skal lave et lyssetup, som ikke er mega besværligt at have med. Og så vejer det ikke en skid. Der er ikke noget af det her gear, der er billigt. Jeg kan ikke relate med jer på den måde, men jeg kan bare sige, at hvis I skulle købe et kit til jeres YouTube setup derhjemme, så køb dem her. Fordi I får seriøst ikke noget, der er federe, og de holder strøm mega længe. Men skulle vi ikke bare lige få lavet noget kaffe, og så egentlig komme ud af døren? Jeg havde helt glemt, hvor meget b-roll man egentlig skal filme for at lave sådan en fyldestgørende vlog. Så bær over med mig, hvis jeg er en lille smule russen i forhold til, hvad jeg plejer. Okay, hvor mange hænder har jeg fri her? Jeg kan tage den her. Så kan man for eksempel lægge en task i. Ah, det kan man! Fuck, jeg er genius. Sidste hændring. Jeg skal kameraet med også. Ah. Den her. Jeg hænger kameraet på armen. Oh. Den siger, jeg sidder på nøglen, lækkert. Den siger minus 1 grad udenfor. Fanden, pas på, det ikke er glat i dag.
Ja, hvorfor sagde jeg det? Stedet, jeg skal ud og filme i dag, det er noget, der hedder Restaurant Tekstur. Jeg er nemlig i gang med at lave sådan et kæmpestort nationalt projekt for en startup virksomhed, som bare har sindssygt meget vind i sejlen, der hedder Chefmate. Træk vejret dyvet. Og der er jeg rundt i hele Danmark og filme restauranter og fortælle deres historie. Okay. Jeg er kommet frem nu til Aalborg. Nu skal jeg lige have bukseret alt mit lort over på restauranten. Så sker det, at jeg sådan imellem, hver gang du gør noget nyt, så tager vi et break. Ja. Så får vi lige taget nogle forskellige vinkler på dig og sådan noget, okay, inden vi går i gang. Yes. Så aftaler vi lige, hvad der skal ske. Ja. Så nu, den første ting, det er, at jeg tager den her og stiller på. And dancing, and partying, and you don't stop, and you won't stop. I was a terrorist since the public school era. Bathroom passes, cutting classes, squeezing asses. Smoking blunts was a daily routine since 13. A chubby nigga on the scene. I used to have the tray deuce and the deuce in my bubble goose. Now I got the Mac. Det går mega godt med Reddit. Mega stor udfordring. Fucking tungt. Det skal jeg have fundet en løsning på. But all we wanna know is where the party at. Kicks, rock and fly kicks, honeys wanna chat. All we wanna know is where the party at. Rock and fly kicks, honeys wanna chat. All we wanna know is where the party at. And can I bring my gat? If not, I hope I don't get shot. Better throw my vest, cause all we wanna do is party and bullshit and party and bullshit and party. God damn. Det næste sted jeg skal bo. Det næste sted jeg skal bo. Det er allerhøjst på første etage. Okay, jeg er kommet hjem fra production, og det gik mega godt. Altså over al forventning. Og det er den første opgave jeg har skudt på den her det her Red Epic Dragon kamera. Og kort evaluering. Mega stoked over, hvad der er kommet ud af det her. I kan lige prøve at se noget af det her, mens jeg snakker. Og det her, det I kigger på nu, det er ikke color graded. Det er bare raw, direkte ud af kameraet. Hvilket er fucking sindssygt. Det ligner måske lort for jer. I don't know. Oh my god, videre. En ting, som gik op for mig, mens jeg var ude på shoot, jeg var derude i nogle timer, det var, at hold kæft, mand. Man kan ikke skyde med det her kamera en hel dag håndholdt. Det er simpelthen for tungt. Og jeg ved godt, jeg har ikke de største guns, men min håndled, altså jeg må bare lige sige rest in peace, dude, til min håndled, fordi det her kamera, det er bare ikke ergonomisk nice at stå med en hel dag. Ligesom for eksempel mit FS5, og så altså, prøv at se, man kan holde mit FS5 sådan her. Det er så let, det her kamera, og genialt til alt, der hedder håndholdt run and gun shooting, som det hedder. Og bare lige sådan for at vise jer. Det sidder så godt fast, det her. Så bare lige for at vise jer håndtagene på de her kameraer her, fordi det er sådan noget her, jeg ikke kan få til at give mening. Selvfølgelig det her kamera er noget LNF, og det er forskellige purpose, de har. Men prøv at se her. Et FS5 grip, det holder man nærmest ligesom en pistol. Altså, det er en, jeg vil næsten våge påstå, det er en af de mest ergonomiske grip, der overhovedet er i hele altså, kameraindustrien. Det her er et Red Epic grip. Altså, kameraerne har også to meget, meget forskellige, hvad kan man sige, de dækker to forskellige behov. Det her det er så meget documentary og run and gun-agtigt. Det her det er sådan mere cinema. Og jeg er nødvendigvis ikke en mega cinema kind of guy, men det her kamera her, jeg kunne bare mærke, det kommer jeg til at lave. Jeg kommer til at lave de her ting i fremtiden, og så kan jeg lige så godt være ham fotografen, der har et red kamera. Og så bliver billederne også bare, altså, møghamrende lækre. Altså dagens konklusion det er, at det er ikke nogen god idé at skyde håndholdt en hel dag med sådan et kamera her. Fordi
men den måde, man holder det på, det er bare helvede til. Og det smadrer man sin håndled af. Og løsningen er nok, at jeg bliver nødt til at bruge nogle penge på at købe sådan noget, der hedder et Easy Rig. Og det kan I lige se her, hvad det er for noget. Skidesmart contraption, hvor man kan sådan hænge kameraet på. Og så bliver selv det tungeste kamera, for eksempel det her, så bliver det fuldstændig let. Fordi hele vægten, den kommer til at ligge ned på sine hofter. Det er smart! Sådan et tror jeg skal have. Tusind tak, fordi at du har givet at se dagens episode. Det var virkelig en fornøjelse at, sådan at lave sådan en video, sådan totalt uforpligtende for mig selv og for jer. Jeg tror bare, der er fornyet energi. Og det er lidt en anden energi, end der var her i december måned på den her video her. Så jeg vil bare sige tak, fordi I har set dagens episode. Vi slutter, hvor vi startede i køkkenet. Startede vi i køkkenet? Fuck, jeg er urutinært. Jeg kan ikke engang huske, om vi fucking startede i køkkenet. Wow. Tak, fordi I har set episoden. Og skriv en kommentar, hvis I synes, det var nice. Og skriv også en kommentar, hvis I ikke synes, det var nice. Ja, det var det. That's all I got. Tak for nu.